Nu har vi været igennem hånd og bold, og nu er det så, at vi skal til at bruge ketcheren. Og hvordan skal jeg holde på ketcheren for at sikre, at jeg stadigvæk har den samme? Og hvordan kan jeg give kroppen fornemmelsen af, hvordan jeg skal holde på ketcheren? 1. Hvordan jeg holder? Jeg holder min laser på 2. Måske 2,5. Jeg spreder mine pegefinger lidt væk fra de andre fingre, fordi det gør det nemmere at dreje rundt. Fordi den bevægelse kan være lidt svær at gøre, hvis jeg holder for tæt med fingrene. Så for at sikre, at jeg kan holde i den samme position, så sætter jeg mig på knæ og kører den bevægelse op og ned, hvor det kun er armen, jeg bruger. Grunden til, at jeg gør hernede, det er, at så kan jeg ikke nå at skifte. Og nu jeg synes, det går godt, så går jeg over og finder linjen. Så kører jeg på linjen her. Og når nu jeg synes, hold da op, det går rigtig godt, så lukker jeg øjnene og laver det samme. En anden øvelse, som er god, er, at jeg holder, griber bolden, modsat griber bolden. Jeg spiller der og holder stadigvæk på 2. Fordi jeg skal stadigvæk sørge for at have en stabil ketcherposition, ketchergreb, for at jeg kan lykkes med den underarmstreg, som man også kalder en protation. Så stiller jeg mig op igen, som jeg gjorde før, uden ketcher, en meter fra nettet. Og igen sørger jeg for at holde i den her position, laseren til højre, bunden peger lige frem, og når jeg sørger for at kaste bolden op, eller lægge bolden op, så drejer jeg stille og roligt, så min laser peger til venstre, som jeg gjorde før. En rolig bevægelse, tager jeg skridt tilbage igen, lykkes, tager jeg skridt tilbage, lykkes igen, tager jeg skridt tilbage, og den lykkes ikke, så må jeg et skridt frem og starte forfra igen der. Det lykkes, og træder skridt tilbage, og så ender jeg. Det rigtige sted, så har jeg en fornemmelse af, hvor mange kræfter jeg skal bruge.